for Airtas. Det er Bjarne Rugbrod her. I dag skal vi høre på nogle fede rapsange, ikke? Ikke fra Norge, ikke fra Sverige, men fra fandme Danmark, ikke? Hold da kæft. Han hedder Vertex Fanden, og han er fra Viborg. Det her er Gangster Rap, ikke? Og det kommer nu, mand! Jeg sidder i en gæde med en morder og en kvæser. Jeg har ikke mine penge til tøde kartofler. Jeg fandt en pant og fandt en hvide ring, en penge dollar. Jeg gik til pang i Vesterbro og fandt en pente mutter. 1, 2, 3, 6, 7 noter. Pins, en tumor fuld den hele pente og det er en bente pins. Hvad så? Tror du jeg er fuld? Åbne din øl og drik, vil du være fuld. Åbne din øl og bliv glad igen. Det kommer i fra bjergen, det er ikke min mave. Den øl, som laver at med glæde og færgen. Selvfølgelig går til Jylland, det er nu lort der. Jeg bor i Sydhavn, og jeg holder med min lærer. Hold kæft, det var fedt, mand. Nu skal jeg gøre en liten amerikansk politisk ding, ikke? End American appetite now, I fede sviner.